Nikolaj, det er lidt stramt at være til hjemmekamp uden at kunne spille. Ja, det er det. Ja, det er sgu. Man må få det bedste ud af det og være støtte drengene, ikke? Det er det vigtigste. Hvad er der gået nu en uges tid? Har du har hovedet vendt sig lidt til det? Ja, det har det bestemt, og det går rigtig godt. Det går fremad, og jeg føles godt her i skuldrene, og det er den rigtige vej, så det er rigtig fedt lige nu. Hvordan gik operationen? Det kan du lige prøve at... Jamen, de lagde en plade ind på cirka 13-14 cm. Og så var der 8 skruer, som hæfter nede i knoglen. Og nu skal den bare til at vokse sammen, og det er sådan en fisk sygt. Så er det helt sådan skud. Og du har gået i gang med at træne lidt på motionscyklen? Jeg har været på cyklen de sidste 5 dage, så jeg er fuld gang. Der er aldrig nogen, der har kørt så hurtigt på den cykel før? Nej, jeg vil sige. Så jeg skal jo holde speeden, ikke, når jeg kommer tilbage, så det er den rigtige vej frem. Held og lykke med det. Tak for det.